Hej. Lidt om elementaranalyse, som viser masseprocenten af de forskellige grundstoffer, der indgår i et molekyle. Og for at kunne behandle det her elementaranalyse, der skal vi kigge lidt på forskellige måder at præsentere molekyler på. Strukturformel, hvor alle bindingerne mellem atomerne er vist, giver ret meget information. Lidt enklere er molekylformel, hvor vi har beskrevet antallet af de forskellige slags atomer, som indgår i molekylet. Så hvis vi kigger hernede på butansyre, vil man kunne tælle, at det er de samme antal af de forskellige atomer, der er heroppe i molekylformlen. Og endelig er der den empiriske formel, som er altså den, der giver mindst information. Der er det simpelthen forholdet mellem antallet af atomer, som indgår i stoffet. Altså hver gang der er to C'er, så er der fire H'er og et O. Så det er altså det mindst mulige forhold, man kan angive mellem de forskellige atomer i molekylet. Så elementaranalysen skulle gerne lede os frem til den her empiriske formel for stoffet. Og det gøres nemmest, synes jeg, i et regneark over sådan en elementaranalyse. Jeg har skrevet grundstofferne op herude til venstre, og så de masseprocenter, som jeg nu får oplyst ved siden af. Jeg synes, det er nemmest at forestille sig, at vi kigger på 100 gram af stoffet. Og hvis vi gør det, ja, så er masseprocenten det samme som massen. Altså i 100 gram af det her stof, der er 72,46 gram carbon. Så skal vi bruge molarmasserne for hvert stof, og dem må man jo slå op i det periodiske system. Sådan. Og så kan vi altså regne ud for de her 100 gram stof, som vi nu leger, at vi har. Der kan vi regne stofmængden ud af hvert af de forskellige grundstoffer her, ved at bruge den gode gamle formel med massen divideret med molarmassen. Og det gentager vi så. Så nu har vi stofmængden af hver af de fire grundstoffer i de her 100 gram. Men vi arbejder altså ikke med 100 gram i den her elementaranalyse. Så de her stofmængder, de viser nu kun forholdet mellem antallet af de forskellige grundstoffer her. Så vi vil gerne frem til nogle hele tal, som er det, man bruger i den empiriske formel. Fordi vi accepterer ikke at skrive, at der er 0,67 styks oxygenatomer. Vi skal altså op til nogle hele tal. Og den nemmeste måde at gøre det på er ofte ved at dividere det mindste stofmængde, som man har fået her, op i de andre tal og se, om det giver et helt tal. Så det kan vi jo prøve at gøre. Vi dividerer med, det kan være den her nede. Og jeg låser den lige fast ved at trykke F4 på min maskine, så jeg kan dividere med det samme tal hver gang. Så lad os se, om vi er heldige. Så 9 carbon, 11 hydrogen, 1 nitrogen og 1 oxygen. Så det lyder sandsynligt. Hvis det ikke skulle passe, så må man prøve at dividere med en af de andre stofmængder, eller eventuelt gange alle tallene igennem med 2, eller dividere med 2, indtil man får nogle pæne hele tal, der er så lave som muligt. Så jeg kan nu opskrive den empiriske formel for stoffet her, og ja, ettallerne gider vi så ikke skrive. Så C9, H11, N og O. Ofte kan man blive bedt om at bestemme molekylformlen. Og nu har vi altså kun bestemt den empiriske formel her, som C9, H11, NO. Så for at bestemme molekylformel, der skal vi have lidt flere informationer fra opgaven. For eksempel, hvor mange hydroxygrupper indgår der i stoffet. Hvis vi får at vide, der indgår 2, ja, så må vi minimum skulle gange den her empiriske formel med 2.
Så molekylformlen kommer til at se sådan her ud. Vi må altså ikke ændre på et enkelt af de her grundstoffer. Hvis der er nogle af grundstofferne, der viser sig, at der er flere af, ja, så må vi gange igennem med den faktor, så antallet af alle grundstoffer ændrer sig. Så vi altså bevarer det forhold, som der er mellem grundstofferne heroppe i den empiriske formel. Men det var lidt om elementaranalyse. Tak.